diamond. Shine bright like a diamond. Du gider aldrig at komme herhen, selvom jeg beder dig pænt, ven. Selvom Ford, den har en bil, har I altid en undskyld. Der er en grund til, at folk de siger, at Fyn det er så fint. Der findes også mange ting, for eksempel gratis parkering. Jeg vil bage en masse ting til jer. Runder med brunner. Det er klistret, så der skal skylles med noget øl. Albania, Fyns stolthed, så kom min ven. Du og jeg skal se hele Odense. Når du vil, så aldrig. For du vil ikke komme hjem til mig. Ej, Kodiuse, du kan ikke køre sådan på en samvittighed. Ej, du har helt ret. Bare smil, det er jo din dag. Jeg sørger for din gæster for mit Hey Nana, bare smil, det er jo din dag. Jeg sørger for at dine gæster får lidt velbehag. Min kusine bare grin, for det her bliver jo fint. Du bliver rød i fjeset, og det er begyndelsen. Det begyndte i 05, ja det begyndte i 05. Mami gik i fødsel, og du kom til verden. Det begyndte i 05, ja det begyndte i 05. Fami han blev far, og jeg fik en ny ven. Velkommen til verden, velkommen til verden. Vi bliver gode venner, og det er vi jo. Du siger jeg er din BFF, så jeg siger til dig, det er må. Vi har altid været tæt, det er vi jo stadigvæk. Du siger til mig, jeg er din mor, så jeg siger til dig, det er ok. Hey Nana, bare smil, det er jo ikke så slemt. Bare vent til det hele bliver velkendt. Min kusine kunne lide hende Violetta-pigen, og hun var the shit helt indtil Konfi i. Det var jo i 18, ja det var jo i 18. Vi troede naboen fik en lille smule tæver. Det var jo i 18, ja det var jo i 18. Hun fik ikke tæv, men bare et godt knald. Det hele blæst, flækkede grin, da vi indså det ikke var seriøst, men de hyggede bare lidt. Du skulle da ikke synge om til en familiefødselsdag. Okay, du har ret, bror, mand. Se løs. Na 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 na. Du skal stole på hvem du er. Fortæl alle hvad du mener. Hvor du kommer fra er der ingen der tiger. Nej nej, du er dejlig, ligesom du er. Så hvis du tvivler på hvad du kan, siger du fandme jeg kan og skal. For vi elsker dig, selv når du selv glemmer det. Ja, vi er dem fra familien. Hvis du stadig tror at du vil fejle, vil vi altid støtte dig i mørket. Du skal vide at du er vurderlig, for selv hvis du falder, rejser vi dig op igen med hjælpen fra din fam. Og du skal se din styrke, for du er som du er.